Efterfølgende har jeg fået at vide, at han blev fløjet med helikopter til Odense, hvor han fik lavet en ballonudvidelse. Han vågnede desværre ikke rigtigt op efterfølgende, og der blev lavet nogle supplerende undersøgelser af blandt andet hans hjerne også. Og de viste, at hjernen desværre havde taget skade. 10 dage senere dør han desværre. I Holbæk tager lægen Daria sig af et ungt kærestepar, der er forulykket i deres bil. Manden er sluppet heldigt, men hans kæreste har smerter i nakke og ryg, så nu vokser bekymringen hos familien, der netop er ankommet. Både Christine og Frederik er voksne mennesker, men de er stadigvæk meget unge. Derfor så er det rart at have forældre med, som kan give ekstra hjælp og støtte og skabe tryghed i en meget ukendt situation. Vi tager en CT-billede af Christines nakke for at udelukke, at der er sket en brud eller forskydning i nakkehvivlene. Fordi jeg er en ung læge og ikke har så meget erfaring med CT-billedet, beder jeg altid en mere erfaren kollega om at være med og se på billedet, for at være helt sikker på, at jeg ikke overser noget vigtigt. Det skal siges, at Christine er kendt med lumbale smerter. Ja, det her det er en nydelig lumbal kolumna. Der er ikke noget at se. Der er pæne processus spinosi hele vejen ned. Der er pæne kasser hele vejen op. Det kan vi godt godkende. Ja, heldigvis kan vi frikende Christines ryg og nakke, og jeg kan fjerne hendes spanbord og halskrave. Skal vi lige få det op og sidde igen? Ja. Lige om lidt? Eller vil du helst ligge lidt en lille smule? Nej, det er okay. Godt. Inden Christine får lov til at tage hjem, undersøger hende fra top til tå, så jeg er helt sikker på, at alt er, som det skal være. Kan du komme op og stå, tror du? Lige så forsigtigt. Sådan. Nå, god. Hvad er det med jer to? Bum. Det er ikke så tit, vi ser, at det er så mange pårørende, der samler sig i vores skadestue. Godt, jeg trykker det også lige maven igen, for at forsikre mig, at det ikke gør ondt nogen sted. Og I må have det godt, meget hyggeligt hilse på jer alle sammen. Men det er altid dejlig oplevelse, når vi ved, at det er så mange mennesker, der bryder sig om vores patienter.